Min historie er den, at lige siden jeg var helt lille, har jeg haft det her kæmpe problem med, at jeg tisser i bukserne, når jeg griner for meget. Det er så aftaget med årene, og så var der også den her periode, hvor jeg tænkte sådan, nej, nu må det være slut. Nu er jeg simpelthen for stor til at gøre det. Men så alligevel i 8. klasse til en klassefest sidder vi, og selvfølgelig som et resultat af, at jeg har det helt vildt sjovt, så sker uheldet. Og ja, altså heldigvis kan man sige, at min klasse, de tager det virkelig, virkelig pænt, og der bliver sørget for mig og sådan noget, men jeg sidder bare med den her indædte flovhed alligevel til sidst over mit uheld. Og derfor så sætter jeg mig lidt hen i hjørnet af klasselokalet, hvor der så er den her dreng, der kommer hen til mig. Det er nok sådan klassens stærkeste dreng, og jeg var måske i virkeligheden lidt bange for ham. Men han kommer hen og sætter sig stille og roligt ned ved siden af mig. Og så fortæller han mig, at præcis det samme er sket for ham en gang, hvor han grinede helt vildt meget. Og det gav mig bare et kæmpe boost. Det gjorde virkelig noget ved min selvtillid et eller andet sted, fordi det også fik mig til at tænke på efterfølgende, at vi måske i virkeligheden ikke er så forskellige. At jeg havde nogle forestillinger om den her dreng, som bare blev faret totalt af vejen. Og det åbner også for en god samtale, hvor man ligesom får talt om de her tabuer, og det skaber noget medfølelse og noget empati. Og siden da har jeg også tænkt på, at vi burde åbne op for flere af de her samtaler, for netop at finde ud af, hvad vi har til fælles, og at det måske i virkeligheden ikke er, hvad vi tror, det er. Og det kan være med til at vække en hel masse hos folk. Så gå ud og fortæl jeres historier.